Ej, det er næsten som sol. Det er en solkiks. Det er en solkiks. I skal tænke på, at jeg var Det må det ikke ned over servietten. Det strømmer bare hele vejen igennem. Han har også snakket i 20 år, og der lugter det sådan der. Det er bare seriøst, det lugter værre. Det er jo det gør. Ej, det er fandme klamt, det der. Der går 10 minutters løv ud på det. Det kan du sgu få nogle bøger. Hold dig væk. Ej, det er klamt, det der. Det lugter. Gå til det med det der. Det er solæg, det sætter sig godt i maven, jeg kan mærke, at jeg skal bruge. Det gør du ikke, hvis det lugter værre det der, så gør det det ikke. Det er nemlig bare... Så gør du det nu. Der er et toilet for noget. Okay? Nej! Skal man gasse, så gør man det. Nej, ikke i min nærvær. Jo, fordi det er... Når du har spist solæg, så flækker du kummen. Hvad Det smager er det som en ikke? ildsprudende drage. Du kan sgu slet ikke holde til det. Du kan sgu slet ikke holde til det, så. Går du ud fra i stedet? Så vil vi gerne høre en nu. Hvad vil du høre? Nej. Men man kan ikke lige nu, fordi så tisser det i bukser op. Så er der fontæne, den ene, den anden vej. Den duer ikke. Den ene, den er brun, den anden, den er gylden. Give me a what?